Der var engang en dreng. Han var en helt almindelig dreng på nær et punkt. Han kunne ikke kommunikere. Drengen tænkte ikke over, at han ikke kunne kommunikere. Han var vant til, at folk ikke forstod ham. Men han havde meget svært ved at få venner. Men så en dag hørte han om et magisk sted, hvor man kunne lære at kommunikere. Det var Ruk. Han fandt straks ud af, hvor det var, og så tog han afsted på en lang og kedelig rejse. Den var så kedelig, at det var lige før han glemte at trykke stop. Men så endelig, så kom han frem til det der magiske sted, hvor man kunne lære at kommunikere. Ude på Ruk var de alle sammen meget overrasket over, at han ikke kunne finde ud af at kommunikere. De fik ham straks til at tilmelde sig alle de forskellige workshops på kommunikation. Og han kom til mange lange, spændende forelæsninger. Og han fik en masse venner. Og en dag var han blevet så god til at kommunikere, at han kunne forlade Ruk og drage ud i den store verden og møde en masse nye mennesker, måske få sig et job og en dag en kæreste.